Hej, jeg er Benny One. Velkommen tilbage til noget mere Feed the Beast Ultimate Buff. Ultimate Buff. Vi er så til, at nu har vi fundet glowstone, så nu skal vi bare give det gas, så lad os begynde. Så er det nu. Hvad var det? Du var jo lige ude i Metro og købte en tablet. Hvad var det? Vi så den der simulator-ting der, computerspil noget der. Hvad, den var så specialiseret. Hvad var det, det var? Og den skal vi have igen. Der var sådan en train simulator, farm simulator. Og så var der sådan et eller andet. Nå, det var fire truck. Fire det var truck, ikke sådan en brandvæsen simulator. Det airport sådan, fire truck simulator. Ja. Altså. Rimelig niche computerspilsmarked. Ja, vi laver det bedste skolepedel, altså rengøringsteam, kun på toiletterne simulator. Okay. Jamen, altså, der er så mange simulatorspil til at brække sig over, altså. We can work together. Blå og gul. Blå og gul? Gul. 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 Ja, jeg skal lige snakke med mig selv og sådan noget. Ja, jeg kan det godt. Åh, for helvede. Og der, så har vi en advanced circuit. Og så skal vi have... de andre. Jeg har en masonry lige om lidt. Hallo? Hallo? Min farm, ikke? Åh, du røg lige en flere sekund. Ja, det kan jeg sgu godt. Men du må love mig, at du tager den der grønne snask med hjem, fordi at, så kan jeg lave min farms. Jeg har faktisk lavet en lille form. Jeg har lavet masonmater nu. Jeg ved så ikke bare ikke, om der skal en ledning på, om bare kan være lige op ad den. Oha, det ved jeg sgu heller ikke, du. Jeg vil nok tage en ledning, hvis jeg var dig. Ja, det gør vi. Jeg tager bare en lille kort ledning. Boom. Så skal du selvfølgelig huske, at det skal være den rigtige slags ledning. Jeg har bare taget en kort ledning. Skal vi lige prøve? Har vi noget over? Gold over lige her. Der er 8 af. Og... burde du få 16? Ikke. Jo. Og så er det, man kan overklokke den. Mhm. Jo, gløk. Glock, hvis jeg nu bare søger til. Kan du overklokke den med... upgrade? 9mm der. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er de her. Det hedder sjovt nok. Klokker. Nej, jeg troede, at den... glokker, det var med C, det vidste jeg så ikke lige. Det kræver lige at lave. Åh, det er sådan en cool cell, man skal have, det er sådan noget hardcore shit, det kan jeg sgu ikke bruge med endnu. Kan I så få sådan noget pulver der? Det er meget rart. Det laver for sygt meget. Ja, det er nice. Nu begynder det lige noget. Ja, nu er det ikke vanilje mere. Det er officielt. Hvad episode er vi i nu? 12? Ja, jeg kan sgu ikke huske det. Det står i titlen. Det er kun taget 12 episoder faktisk at bryde vanilje. 11 er vist. Så 11. Det har taget over 10 afsnit at bryde vaniljegrænsen. Ja. Ja, så kan jeg bare stå og glo på det hele dagen, og så... But wait, there's more. Ikke? Nå, hvad er det næste, vi skal have bygget? What? Hvad fanden var det? Nå, det er de der wisps der. Jeg synes altså, vi skal gå op og nakke dem. Altså, jeg gider ikke de der fucking wisps. Men så skal op og nakke dem, altså. Det er pisse, siger han, de kommer den. Nå, hej, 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 altså. Fuck off, nigga! Don't you fucking... Ja, jeg dræbte en mand. Fucking hobo-bøsse, mand. Jamen, så skal vi nok... så skal vi nok... Lige den der, sådan at vi ikke mister den. Hvad? Den der dråbe-tingen der. Bare lige kom ind. Bare lige kom ind til mig. Tag den i gang. Nå, den der, ja. Jamen, så skal vi på. Så skal du gå med, jo. Hvordan fanden er den der macerator, der ser ud? Det ved jeg da ikke. Den ser fint ud. Du går om på. Oh, fuck! Den tør det bare. Altså, ja, ja. Den spiller bare.
helt vildt. Åbenbart. Det er ikke det. Kom så. What the fuck? Vi kan også lave batteri jo bagefter. Det kan vi skal gøre det i stedet for. Ah, vi skal have... Jeg skal have nogle flere kister, fordi jeg kan... Jeg har også mangel af kistemangel der. Men det var jo faktisk fordi, at jeg ikke havde nok... Jeg kan sgu da komme herover. Tracks, glas, det der, og så skal vi af med nogle af dem her også. Og noget smooth stone. Stone. Giv mig så meget, der er smooth stone. Smooth stone. Jeg ved, jeg har stadig ikke nogen fart. Jeg skal have nogle flere saplings. Jeg kan huske, hvor meget skal man smadre for at... Det hele, tror jeg. Det hele? Altså alt, hvad du kan se. Går det til lang tid. Ja. Did you think this was... Jeg kan huske, hvad man er, man skal smadre. Der er jo sådan en spawner nedunder, jo. Jamen, spawneren er den, du skal smadre, ikke? Kunne jeg forestille mig. Hvad er det? Er det en spawner? Jeg dør. Men de kan ikke lide, man smadrer den, jo. Kan du komme og hjælpe mig? Right my balls, bitch. Right my balls. Oh, fuck me, altså. Smack me in the face. Smack me in the boogie. Smack me in the boogie. Don't blame it on a ding dong. Hvis du nu prøver på at få dem der, så tager jeg... Det var også bare hyggeligt, jo. Fordi så prøver jeg... den skader bare meget, altså. Det er helt cookie, altså. Cookie in the boogie. Hvis jeg prøver hvad, og så smider... Der er for mange nu. Det går slet ikke. Der er for mange. Jeg kan ikke. Jeg kan mærke, at jeg dør og sådan noget. Crazy. We have disturbed the slumber of the evil. Ej, de der redwoods, de får bare sygeste drop af saplings, altså. Ja, du må meget gerne give dem til mig. Ja, men jeg løber bare op i en klump. Nej. Det var jeg gjorde. Nej. Men dør du? Jeg er kommet ned sådan en fucking lortehul. Dør du? Ja. Nej, jeg dør ikke. Jeg vil bare gerne om på den anden side, altså. Jeg skal have noget. Nogle faktor. Nå, spawneren, kan man sætte fakler rundt om den, eller? Nej, det kan man ikke. Men jeg skal bare have nogle fakler. Men har du nogle saplings til mig? Giv mig det, ja. Fucking shit! Ja. Er fest, eller? Jamen, det er bare den der fucking hygge satan, altså. Ja. Nå, hej, bor du her? Den kunne skyde langt, men. Her. Her, hush. Kan jeg godt sige, tage den her. Jo, okay, det kunne jeg godt. Den her. Den er altså ikke mere. Ja, jeg kan ikke tage mere. Jeg går ud og miner mere. Vi skal jo bare have mere shit. Harder, better, everything. Gå nu væk med dig, din lort. Kobbelsvøb. Kobbelsvøbibufibungungung. Så skal der fandme laves. Hvad er sådan en battery box? Hvor meget koster sådan en? Altså, den koster jo ikke noget, vel? Den. Du skal bare... Hvad var sådan en der, sådan en blok af batteri, noget? Hvad er det nu, det de hedder? Batterier? De her store blokke, der var der kunne lære strøm. Hvad er det nu, de hedder? Batbox? Batbox?
Nå, MFE og MFSU. Det kan også være, det bare er den der bad box der. Ja, ja, totalt meget bad box. Sådan skal vi have. Og der skal vi selvfølgelig have batterier. Jeg kunne lige ned og mine noget mere i hvert fald. Det er det, jeg har brug for at gøre nu, ikke? Og sætte fakler. That's one, eh? Jeg kan sige, jeg husker dig, hvad du kræver i at lave quarry. Ja, gabe og sådan noget. Det er bare welcome to fuck, altså. Jeg kan bare ikke huske det. You don't wanna know, altså. Hvis jeg skulle lave sådan en der tesseract til at få pumpet lava fra nether ind til vores, hvad var det, der kræver? Ja. Meget, ikke? Meget. Ja. I cannot remember. You don't want to give me a ding dum dum dum. Ding dong gung, ich schlug ich gebuffen. Giv mig noget kul, right in the face, Banshee. Uranus, uranium. Nå, så er det bare åbent. Åben pøj. Nå, så du kan lege, hva'? Ja, ja. What the douche, altså. What the douche. What the douche. What the shield. Så fjerner vi det der. Ræk. Der er så meget bræk, ikke altså? Kender du det? Der er bare bræk over hele? Kender det godt. I'm living the dream. I'm living the bræk. Jeg kan ikke tage det der endnu. Nej, jeg kan se det nede under jorden. Jamen, jeg er ikke så langt væk. Det er faktisk perfekt grindet lige ned til det her. Bare lige her det sidste. Der har vi været der. Har også været helt rundt om de her lave pøle her. Det er ikke sjovt. Jeg var bare lige været herovre. Ej. Min gaben går så ikke altså. Ui. Sæt nogle fakler. Hvad skal jeg for? Ej, jeg er bedre at sætte nogle fakler. Hvad har vi her? Vi har ikke en skid, men det var et bræk. Det synes jeg faktisk er meget cool. Hvad hedder det? Nej, at hvad hedder det? Min skærm. Den kan kun generere 50 frames i sekundet, fordi det er dens maksimum opdateringshastighed. Og det ved Minecraft. Så den har bare, altså den capper bare på 50. Den er bare på 50. Hmm. That's pretty nice, Badger. Sådan at jeg ikke spilder ressourcer på noget, ikke? Sådan at, okay, nu gider jeg ikke bruge flere ressourcer på at generere 51 i sekundet. Så kan jeg bare bruge dem på noget andet. For eksempel. For eksempel. Men kom ned og se min farm, altså. Kom ned og se min farm. Altså, nu skal jeg jo lige, nu er jeg lige i gang med at finde ressourcer og sådan noget der. Nej, du misforstod det. Det er min far, der er vigtigst, ikke? Nå, det havde jeg ikke glemt. Det har jeg stadig glemt. Så jeg har ikke glemt det. Så der var canyon af muligt hernede, altså. Right in the face, right in the face, right in the face. Right in the shield, right in the face. Der er godt nok mange canyons over det hele, altså. Men nu er der også bare svampe. Der er en creeper. Åh, oh, der er faktisk creeper ud over det hele, altså. Hyggeligt. Så er det det trick der, ikke? Så lige bum bum bum, siger det, og så er det bare død over det hele. Bum bum bum, siger det bing. Det er jo en fantastisk oplevelse for alle parter til at se Benji 1 dræbe
zombie og skeletter og... på... den drog sgu lige et stykke jern. Nice. Og tin, det skal vi også bruge til batterier. Så vi kan få jetpacks. Jetpacks. Og nu har vi jo egentlig også nok til at kunne lave jetpack. Sådan noget. Så vi kan flyve rundt. Snart, ikke? Coming soon. Jetpacks. Okay. That's good. Okay, here we go. Right, the facts, just kill yourself. Der er bare så meget, jeg ikke engang har opdaget nu, altså det er helt vildt. Jeg går bare forbi tonsvis af ressourcer. Kan den handle de ressourcer, jeg walk forbi? Nu må jeg lave det om. Nu må jeg lave det hele om. Hvad nu? I noget. Bare ikke så meget. Der var bare 35 i stedet for 32, ikke? Åh, ja. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Nu skal jeg starte over derfra, nu gider jeg sgu ikke være hernede mere. Hvor er der hovedet skue hernede? Jeg kan ikke huske, hvad skue. Jeg ved ikke, når jeg kommer tilbage, altså jeg er helt væk. Det var ikke dernede i hvert fald. Jeg var ikke dernede, jeg var hernede, fuck. Ja, jeg har to hjerner tilbage. Jeg havde et halvt tilbage, da jeg kæmpede mod en creeper, altså. So don't you come talking to me about to hjerner. Dø, hvad der er. Jeg skal op herovre. Ja. Er det lige storm på, eller er det mørkt? Der er ingen inde. Det er overhovedet ikke mørkt. Så er der lyst. Der er lyst. Jeg kan ikke engang se solen. Fanden den. Man gemte sig hen, den sol. Nå, den er ved at blive mørkt. Den er ved at blive mørkt. Hvor solen gemte sig, hvor gemte den? Vil den lade gemme lade solen, eller hvad? Jeg forstår ikke solen engang, altså. Meget barnlig og sind, ikke? Der skulle da lige en birk herovre. Nej, hvor er det smukt det der. Kan du lige fortælle, hvad det er, du egentlig faktisk laver? Hvorfor bygger du nederen altså, også? De der klodser der, ikke? Dem kan man, hvad hedder det, altså... hvis der bare er en af dem, så er det sådan, okay, fedt nok, det er ligesom jord, som er blevet gjort sådan der. Sådan at du kan... altså, sådan der, ikke? For helvede, nu skal du også blive stående. Ja, men hvorfor bygger du nederen? Men altså, nederen er der ikke nogen lige nu. Det var fordi, jeg startede bare med at lave to oven på hinanden, som er lidt grimt og dumt, ikke? Men så tænkte jeg bare, til at starte med, så skal der bare være en hele vejen hen, bare sådan, for lige at bare lave noget, ikke? Ja. Og så, når jeg får rigtig mange, ikke, så skal det være hele vejen herhen, og så skal det være i to lag, eller tre lag, eller hvor mange endnu gider. Det bliver ret stor mark. Det bliver en ret stor mark. Så det kommer ikke til at mangle mad? Ej. Men det var jo faktisk ikke fordi, at vi skulle lave mad af det. Det var jo fordi, jeg havde tænkt mig, at vi skulle lave strøm af det. Strøm? Biofuel. Nå. Jeg håber, man kan lave strøm af det. Ja. Det er en smuk tanke, Birki. Ja, det er jo i hvert fald nu. Har du noget mad i her kiste? Så har vi nej. Dobbelt så meget her nu. Jo, jeg har med. Ikke det. Gold dust, og så kan jeg smelte det op, og så får vi dobbelt så meget. It's like gold dust. Here we come with the SBA. Hvor fanden ligger alle mine ting sådan der? Ja. Lige op i kisterne her, ikke? Ja, det du siger til mig. Er det tuk, eller hvad? Ja, tuk. Det er fordi, at jeg tæller ind i hovedet, ikke?
Ja, ja. Dit hoved er en tæller og sådan noget. Kan du ikke lige hjælpe mig med at tælle det? Hvis du er så god til at tælle. Pis. Ja. Kan du bare se hende? Jeg skulle lige nok tørre flere. Det spiser jeg lige. Lige på sovis. Jeg håber i hvert fald, I nåede den her episode her. Jeg spiser fordi vi laver ikke flere. Det gør vi sgu da. Nå, jeg venter. Hej. Hej. Jeg er Benny One. Med Birch.